Velkommen til Nikolajs vilde dyr. Ja, vi er så gået op på en boldbane for at se græsset gro i en naturlig fart. Ja. Som vi kan se, så kan en græsstrå, det kan faktisk gro op til 3 meter i timen. Ja. Det er så græsset. I kan se der det grønne. Ej, I kan høre hvor pinfuldt det er for græsset at gro. Nej, det er sgu da en kælling. Hej. Hej, god patter. Hvem er det, der har boldet dig tyk? Det er... Anders Sand? Ja. Anders Sand, for helvede. Børge, du må snart kontrollere ham, Anders Sand der. Okay. Ja. Hej. Hvad? Om jeg kan tale lige nu? Ja, det kan jeg da godt. Hvad så? Går det godt hjemme med din mor? Kom nu! Ja. Pres! Okay, pres på 3. 1, 2, 3. Pres! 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 Ja, kom nu! Kom nu! Kom nu, mand! Kom nu! Du kan godt! Du kan godt! Succes! Det blev en! Hvad fanden er det, du har bollet med? Det her, det er ikke Anders Sand. Du har bollet udenom. Hvem er det, du har bollet udenom med, hva'? Hvad? Hvad? Jeg vil have svar nu, ikke? Hvem er det, du har bollet udenom med? Hvad? Hvad? Kom nu! Svar nu! Kælling! Hvem er det, du har bollet med, hva'? Hvad? Er det ham ikke på hjørnet, hva'? Hvad? Du glemte at bruge beskyttelse. Jeg vidste det. Kom med.